Og nu går jeg lige over og filmer mig til Alec. Står der. Og du kan bare sige herude. Det er også meget tyndt skud. Skud hårdt. Svans, mand. Du er helt totalt væk. Skud hårdt. Hvad siger du, Alec? Jeg vil ikke gøre det hårdt i folk, vi føler sig hårdt. Karl, så er svin. Nej, vi kan ikke gøre det hårdt. Hallo, så fedt.